til et par dage. Nej, det er kun til en dag, da. Nej, det kunne hun så om strækfølelse. Ja, det kan du bilde mig ind. Ja. Og jeg har købt et stykke svinekamp ned i Tyskland, der skal op til 8 koteletter for 46 kroner eller sådan noget. Kan du så? Det blev nogle rigtig store læg koteletter. Nu kommer du på YouTube, Erik. Se på din mor igen. Kan du vinke? Nå. Nej, det kan jeg ikke. Se så der. Du vil slet snakke med hende. Fortæl noget til bedste med. Hvad? Ved du? Jo, det vil godt snakke lidt. Hvor er du hen? Kig. Ja. Så. Hvad er det, der er så spændende af til den side? Ja. Kom så. Ja. Kan du sige noget, skat? Ui, her var blitz da. Ja, hvad var det, så? Ja. Det var godt. Nej, Det var nogle øjne, der ville over det. Ja, så er du bare så sød. Ja, det er du nu alligevel. Det er du nu alligevel. Det der. Skulle du have bagstræt om, op sådan nogle af så. Ja, det er lidt let. Det er fandme let, når hun har givet lidt knække så. Vel? Nej, det er det ikke, men de kan blive med at glide op her. Ja, det er lidt skæld. Kan vi snakke lidt? Ja, det kan vi gøre. Ja. Ja. Ja, hvad er det? Hvad? Fortæl dig os lidt så. Ved du det? Hvad? Ja. Den her. Så kom. Ja. Okay. Hvad? Sødt, er det sjovt? Er det sjovt? Er det det? Ja? Så kom. Så kom. Ja. Og så kom der. Så kom der. Hvad var det? Ja? Var det for vildt? Var det for vildt? Ja. Er det godt, Søtte? Jamen, vi kan lige så godt få den opspist. Jamen, det er Den kan jo ikke holde sig. Nej. det Har vi først skal åbne? ikke. Ja, der stod nok der. Det er du fuldstændig ret i, Erik. Ja, Det er nok noget om. men du blev ved med at